Hej piger og drenge, det ved jeg ikke. Jeg har glædet mig rigtig meget til at lave den her video til jer. Mest fordi at det er min første video, men også fordi at jeg skal svare på en hel masse lækre spørgsmål, som I har sendt til mig. Og der er, jeg tror der er omkring de 50 spørgsmål, så jeg tror det, jeg deler den op i 2, den her video. Men det vil bare begynde. Er du glad for at være så tynd? Nej. Helt ærligt, det er jeg ikke. Jeg synes faktisk, det er pisseirriterende nogle gange. Andre gange så er det selvfølgelig dejligt, at jeg bare kan spise, så jeg ikke bliver tyk. Og ja, det ved jeg godt, at det er alle pigers drøm, men det er altså ikke lige fedt altid. Er du så sød og uskyldig, som du ser ud? Uskyldig? Det ved jeg ikke. Ser jeg uskyldig ud? Nå? Er der nogen i din hverdag, der går dig på nerverne, og hvem? Der er ikke nogen, der er sådan decideret og som sådan, der går mig direkte på nerverne. Selvfølgelig er der nogen, der sådan en gang imellem kan gøre det, men der er ikke nogen bestemt, der gør det sådan overdrevet tit. Hvad fik dig til at starte en blog? Jeg har længe læst rigtig mange andre blogs og følt mig utrolig inspireret og synes bare, at det var fucking fedt, det der bandede jeg. Men synes det var mega fedt, det alle de andre de lavede. Og så synes jeg, at det var fedt at starte mit eget, og måske få andre til at synes det samme om min blog. Men mest fordi jeg synes bare, at det er mega fedt, det der med blog. Hvordan fandt du på navnet til min blog? Det fiktive paradis. Det er egentlig ikke, fordi jeg er specielt stolt over det navn, og jeg vil egentlig gerne lave det om, men det skaber bare en hel masse bøvl og sådan noget. Så, men jeg tror det er fordi, at mit liv aldrig rigtig har været til det der, det har aldrig været helt nemt. Så det der med at have et fiktivt paradis, altså så skulle bloggen ligesom være mit paradis, og det skulle være her, hvor jeg rigtig kunne slå mig løs med alle de ting, jeg godt kan lide at lave. Og det som gør min hverdag fed. Din yndlingsblog og blogger? Det må klart være Camilla, som har lavet den her blog, der hedder Hung Up on Fashion. Hun har desværre slettet sin blog og blogger overhovedet ikke mere, men hende skulle man bare opleve. Hun var virkelig nice. Virkelig bare min yndlingsblogger. Nej, den har vi haft. Hvorfor er du så flot, og hvordan gør du? Jeg er helt tosset med dig, mus. Jeg tror, det er en af mine veninder, der har lavet det her indlæg. Jeg ved det ikke, men det kunne jeg lige forestille mig. Ja, den springer vi lige over. Jeg hader sådan nogle spørgsmål. Hvem er din yndlingsblogger? Camilla? Hvad er din yndlingssang for tiden? Man on Fire? Egentlig ikke fordi, at jeg sådan decideret har en yndlingssang, men det må være Man on Fire, fordi det er den, jeg lytter mest til, og fordi at det er den, der gør mig glad her til. Hvem er din bedste veninde, og hvem er din bedste ven? Jeg hader det der med at sætte etiketter på mine venner. Sådan, hvem er den bedste og den anden bedste? Det er lidt til at brække sig over, synes jeg virkelig. Så, men jeg kan rigtig godt lide Christina og Kelle. Så lad os bare kalde det min bedste veninde og bedste ven. Hvad er det bedste ved at blogge? Det er bare blog. Lav det, man godt kan lide. Jeg synes, det er mega fedt at blogge. Og så det der med, at hvis folk de synes også, at det er fedt, det du laver, så de giver positiv respons på det. Det synes jeg
Det er nok det allerfedeste ved at blogge. Hvad størrelse bruger du i BH? Den tror jeg ikke lige, jeg har lyst til at svare på. Den springer du lige over. 5 yndlingsting. Jeg kan rigtig godt lide ting. Og jeg har mange ting, jeg godt kan lide. Altså, jeg tror ikke rigtig, jeg ejer nogle ting, jeg ikke kan lide. Måske noget tøj, som jeg ikke rigtig går i med. Det ved jeg ikke. 5 ting. Ja, det ved jeg ikke, men jeg kan rigtig godt lide min globuslampe. I kan faktisk lige se den. Se. Nej, hvor er den fin. Det er en af mine yndlingsting i hvert fald. Og den er jeg rigtig glad for. Hvad vil du, når du er færdig med den skolegang, du har gang i nu? Så vil jeg gerne starte på lærerseminariet i Aarhus og blive uddannet lærer. Hvor vil du gerne bo, og skal det være sammen med nogen? Jeg vil super gerne bo i Aarhus. Jeg synes, Aarhus er en af de fedeste byer i hele Danmark. Ellers så synes jeg, at det er den fedeste by i Danmark. Og så vil jeg da gerne bo der sammen med en skøn fyr. Har du nogen, du savner hver dag? Ja, hold kæft, mand. Jeg savner alle dem fra efterskolen, og det er bare hver eneste dag. De er så skønne. Hvilke skole har du gået på? Jeg har gået på 4 skoler. Haverslev skole, Sortebakken, Efterskole, Stedsholt og Vestermlands Gymnasium nu. Jeg ved ikke, hvor mange spørgsmål jeg har taget nu. Nå, vi tager 2 spørgsmål mere, og så gemmer vi resten. Har du en kæreste? Hvis ja, hvem? Hvis nej, er du så forelsket? Nej, jeg har ikke nogen kæreste. Og forelsket, det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald et godt øje til en. Men jeg tror ikke, jeg er forelsket. Hvem fik du din sidste sms fra, og hvad stod der i den? Ja. Jeg tror ikke, det er noget specielt fedt egentlig. Det er fra Sara, min veninde, der skriver, de har ingen målmand, så det kunne jeg ikke bruge til en skole. Ja, det var de spørgsmål for nu. Og så vil jeg faktisk bare sige tusind tak for alle de der fede spørgsmål, der I har sendt til mig. Det har været mega fedt, at I gad og sådan noget, og så håber jeg bare, at I kunne lide min video her, og glæder jer til anden halvdel. Hej!